kontoret. Nu er jeg træt af at gå og drikke Coca-Cola. Som så ikke er Coca-Cola, men Pepsi Max. Nu er jeg løb. Og det får jeg, når jeg åbner den her pakke. Der går lige en måneds tid. Men hvis ikke jeg er helt forkert på den, så ligger der faktisk to øl i den her kasse også. Så det kan være, at jeg kan få en øl alligevel. Så. Nå, vi skal lave øl. Det her kommer nok til at blive sådan en halvlang film. Jeg har aldrig prøvet at lave øl på den her måde før. Altså at lave øl er jo det samme, uanset hvordan man gør det. Altså grundtingen er jo det samme. Men i den her, så skal der ligge alt, man skal bruge for at lave 6 øl. Og det er jo i min bog lidt for lidt. Fordi det skal jo række til over kl. 12, ikke? Men når det er sagt, så tror jeg, at det er en god måde at lære sig på, fordi det bliver ikke sådan, at hvis, da jeg begyndte at brygge øl, der bryggede vi 30 liter ad gangen. Og det blev lige pludselig stort. Det blev for stort, så det blev svært at administrere, og det tog lang tid og sådan noget der. Så jeg tror egentlig, det er meget smart at ikke lave så stor en batch de første par gange. Og hvis man nu skulle mislykkes med det, så er det jo ikke værd, at man bare hælder det ud. Men vi skal ikke mislykkes med det, vi skal lykkes med det. Og som sagt, jeg har aldrig brygget på den her måde. Og i dag bruger jeg et elektronisk bryg. Og det hænger der. Skal vi lige have flyttet, så ikke den er overhovedet inde i mig. Det her værksted, det bruges jo til mængde forskellige ting, blandt andet til at male og lave jordfræser. Nå. Jeg har et elektronisk bryggeværk, der står deroppe på 70 liter. Så har jeg gryder og sådan noget på 50 liter derovre. Og det brygværk, jeg har brygget mest på, det er på 100 liter. Men i gang imellem, så er det bare så hyggeligt. Det er søndag i dag, og jeg er stadigvæk snotte og forkølet efter den her rådne corona. Så det er bare så hyggeligt at gå og lave noget øl. Hvis man så havde en øl at drikke også samtidig, i stedet for at have rådne Coca-Cola, så kunne det være fedt. Nå, lad os få åbne den her og se, hvad der er inde. Der skal være det hele. Jeg har købt den hos de her hjemme. Jeg står ikke et eller andet sted for den. Hjemmebryggeren. Hjemmebryggeren.dk. Der står ølbryggen.dk. Det ved jeg ikke. Jeg har købt den der i hvert fald. Og efter sigende, så skal den indeholde, hvad man skal bruge. Finder vi ud af. Det her. Nu, jeg skal prøve at se, jeg kan jo ikke alle de danske ord for det, men det her er en fyldemåler, og det er ikke, hvor fuld man bliver, når man drikker. Det er fordi, at man måler noget, der hedder OG, Original Gravity, og Final Gravity, det er altså sukkermængden i det, som kaldes for urten, respektive øllen, når den er færdig. Nå. Der er nogle klistermærker. Juicy Jane. Jeg ved ikke, hvad jeg skal med. Nå, det er nok til at sætte. Fordi der er flasker med også. Nå, det er ikke meget fedt. Det er sådan nogle patentflasker. Der er bare ikke den der hat med. Eller det er der måske. Jo, det må det da være, fordi at der er ikke nogen kapsler med. Nå, det her må være. Det her må være. Lad os se. Jeg zoomer lige lidt ind, så vi kan se med. Skal vi se. Ha! Der var de der øl. Chili porter. Oh, det lyder ikke alt for fedt. Berliner Beetle. Det må være en weissbier. Meget fede etiketter. Så de etiketter der, det må jo så være den opskrift, der ligger med. Vil jeg tro. Jeg smider lige dem her i fryseren. Lige et kvarter, så lige de bliver lidt kold. Nå, hvad har vi så her? Det må jo være humlen, det her. De små poser. 6, 7, okay, de har nummereret det. Okay. Det står sikkert et eller andet sted, hvornår man skal bruge dem så. Og hvad har de for noget? Jeste Lallemands ale. Det vil sige, at vi har 14 dage på i hvad hedder det, gærtank, og så har vi 14 dage på flaske, så er den færdig. Så er det godt, de fik sendt to med, så man har noget så længe. Nå. Der var en beskrivning der.
Hvad har vi mere her? Det er sådan en tappekran til en til et eller andet. En gærlås, eller et gærlås. Og en hat. Jeg ved ikke, hvad det er til. Det var godt nok velforpakket, det her. Nå, der er det der. Det er derfor, de har sat den med. Det er sådan nogle patentpropper. Og det er fordi, at hvis man ikke har det, så skal man jo bruge sådan en maskine til at sætte kapsler på med. Og det har jeg i sådan en maskine, men det har man jo ikke, når man brygger første gang. Hvis ikke man har købt det ind, selvfølgelig. Termometer. Og en... Det må så være... vi skal lige se. Vi tager lige det. Og så er der 6... Nå, skal vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 flasker øl. 8 flasker bliver der endnu. Okay. Ja, men den behøver vi ikke nu. Det her, det er selvfølgelig malten. De har godt nok tænkt sig om, når de har pakket det her. Det var meget plads-effektivt. Der var ikke nogen opskrift med. Der står bare, hvordan man skal gøre. Der står ikke, hvad den indeholder. Men lad os lukke lidt til det. Gør, at vi kan lukke det. Han kom ud! Ud med dig. Så det her er jo gærtanken. Så må det her være låget til den. Hvad er den så til? Nej, vent nu lidt. Det er til den der vægtfyldemåleren. Jeg tror, det hedder vægtfyldemåler på dansk. Det er også lige meget. Skal vi se, hvad der er for noget der. Det er... det er jo den slags øl, man kalder for helmalt. Jeg flytter lige kameraet, så lige så jeg kommer med i billedet igen. Jeg synes, jeg savner her. Propperne og kapsler, dem behøver vi heller ikke nu. Om 14 dage behøver vi dem. Så har vi... gærtanken. Bare en lille en. Og så malten der. Lad os se, hvad der er for noget malt. Hvad er her? 2 kilo, måske. Lad os se. Ikke fordi det gør noget, for de har jo lavet den her opskrift efter, hvordan det skal være. Så jeg behøver ikke at tænke så meget, som jeg plejer at behøve. De kan lave jo selv mine recepter normalt og mine opskrifter. Nu skal vi se. 1,5 kilo. Okay. Lige sådan hurtigt. 1,5. Så er vi... ja, det passer meget godt. Der er noget... det lugter godt. Hvad er det for noget? Ja, mindre pilsen om alt. Jeg synes, jeg kan se... det går meget fedt, hvis vi havde givet at skrive, hvad der var i det. Det ser i hvert fald ikke ud til, at der er noget... hvad hedder det? Hvad kan det tænke sig på dansk? Sukkermalt. Karamelmalt hedder det på svensk. Det er jo det her i korn, som man så har bygget, hedder det på dansk, ikke? Som man så har altså processen at lave malten, der tager man og lader det ligge, giver det noget vand. Og så når det lige ved at begynde at spire, så lægger man det ind i en ovn for at gøre det til malter. Og den proces, den der, den hedder, at man laver malter. Det ved jeg ikke.
Det er også lige meget, hvordan det virker. Men det kommer ind på, hvor meget man rister den mad, hvor mørk den bliver. Og det har også betydelse for, hvor meget sukker der er i. Og hvordan farven på øllen bliver. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad der er i den her, men det får jeg nok ikke at vide her, hvis ikke jeg ringer og spørger. Fordi det er ikke kun byg. Der var en lille frakke der. Nå, det er også lige meget, hvad der er i. Eller det er det selvfølgelig ikke. For når man selv skal begynde at lave sine egne opskrifter, så er det bestemt ikke lige meget, hvad der er i. Men jeg tror, det er almindelig pilsermalt, og så er der lidt hvedemalt i. Måske lidt havre. Men det er ikke noget karamelmalt. Der er 4 gange humle. Hvorfor står der så 4, 5, 6, 7? Var der flere? Når man laver øl, så skal det være rent. Ja, egentlig så er det det eneste, jeg vil sige her til at begynde med, fordi at man kan mislykkes med at lave øl. Jeg har faktisk aldrig gjort det. Jeg har aldrig fået kontamineret øl. Men det kan man godt. Jeg har derimod prøvet at lave øl med estre i, og med det, både det ene og det andet smager forfærdeligt. Altså, jeg har prøvet nogle forskellige varianter på at gøre det forkert, men jeg har aldrig fået kontamineret øl. Altså øl, der er blevet forurenet her, hvor der er gået et eller andet skidt i den her. Og det handler om renhed her. Og nu er vi jo i den proces, før vi skal begynde at koge øllen her. Og i den proces, der er det ikke så slemt. Der kan man godt stikke fingrene ind i og snudskafte ned i med det ene eller andet. Det gør ikke noget her. Det kan man godt. Men når man vel har kogt øllen og kølet den af, Så skal det være rent her. Så kan man ikke stå og fedt med fingrene ned i, eller snot ned i, eller noget. Det kan man, det skal man jo selvfølgelig godt i ved. Men inden man kommer derhen, så er det ikke så nøje, som det ellers er her. Men nu tror jeg, at jeg har min måde at brygge på. Jeg har aldrig brygget på den her måde, som sagt. Og derfor så vil jeg lige læse den her igennem. Og så vil jeg hente, fordi jeg kan se, at der mangler en ting her. For den lå ikke under den. Det er nemlig en gryde. Vi skal jo have noget vand. Ja, det mangler jeg så også, men for det er jo ikke så mærkeligt, ikke at sende vand med her. Men vi skal have en gryde, og vi skal koge noget vand. Og så tænkte jeg, at jeg løber lige ind til kone, og napper en af hendes gryde. Men opvarmning herude, jeg har jo ikke noget komfur herude. Så jeg tænker, at jeg henter sådan en lille gasfyr, som jeg har til mit i sådan en nødtaske, som vi svenskere vi er blevet opfordret til at skaffe. Så i den nødtaske, der har jeg en lille brændefyr. Eller, nej, brændefyr, det hedder det. Gasfyr. Altså, det ved ikke, hvad det hedder. Komfur, gaskomfur hedder. Og der kan man varme vand op. Det må jo være godt nok til det her, fordi at, ellers så skal vi have fat i den store brænder derovre. Og den er rimelig stor. Den tror jeg ikke, at min kones gryde vil have så godt af. Det ved jeg ikke. Det finder jeg ud af. Men vi skal varme noget vand op i hvert fald. Men inden vi gør det, så skal jeg lige have læst den her. Og så henter jeg nogle dæmser og noget dængelgangelværk, og så bliver vi færdige med det her. Så har jeg lige været inde og læst i den der. Der er sådan en rimelig god beskrivning der. Den er temmelig befriet for fagsnak, eller hvad man nu kan sige. Der er ikke så mange, man bruger ikke så mange specielle ord, det kan jeg godt lide. Fordi da jeg begyndte at brygge, for jeg ved ikke hvor mange år siden det snart er, Der var der simpelthen, der var ikke nogen, der kunne tale et ordentligt sprog, som man begreb. Det var simpelthen så forvirrende hele tiden. Så det, den her, den var faktisk godt skrevet. Der er nogle ting, jeg ikke rigtig forstår, men det er mest det sproglige. Her har vi sådan en brænder. Og det er sådan noget gasværk. Der skal man sådan en på. Det vil sige, at den der kan der. Og så skal den låses der. Og sådan der. Godt. Jeg tror, vi skal stille den på et eller andet, så vi smelter det her gummi her. Yes. Fandt lige sådan et stykke plywood. Væk. Sådan der. Sådan der. Og sådan.
Hallo? Hvad kan forstå den her? Så skal vi ende op med 6,3 liter urt. Og så er vi jo nødt til at lyde, eller vide, hvor 6,3 er henne i gryden. Okay, det vil sige, at vi skal have 4 liter vand først, som vi skal varme op til 65 grader. Okay, flot. Så spørgsmålet er bare, 4 liter vand, hvor meget fylder det i den her? Det har jeg så tænkt lidt over, hvordan jeg kan selvfølgelig tage en vinkelsliv lige skær, men det tror jeg ikke, fru Dyre vil blive så glad for. For det er den gryde, vi bruger, når vi laver krabs. Eller vi laver ikke krabs, når vi koger krabsen. Det er en lang historie. Glem det. Men det er i hvert fald hernede, det foregår. Det lugter ikke krabs. Men jeg tror, at den står der meget godt derfor. Hvorfor står den sådan og rocker? Kan du holde op med det? Det er også lige meget. Jeg henter et lille litermål, og så fylder vi 4 liter i. Så tager vi en tommestok, og så måler vi ned, hvor meget er det fra toppen af. Er ingen god det? Eller kan det være lige meget? Det gør vi. Vi skal bruge 4 liter vand til at begynde med. Så der skal du have et mål på. Og så skal vi bruge... Når vi er færdige, skal der være 6,3 liter urt. Det skal vi også vide, hvor meget det er, fordi vi skal jo... Lad os lige gå det igennem for hurtigt her. Fordi jeg bliver forvirret over det her, fordi jeg ikke har brygget på den her måde før. Det første man gør, det kaldes for mæskning. Det er, at man tager noget vand i en given temperatur, plejer at være mellem 62 og 68, 69 grader. Og så fylder man malt i, og så lader man det stå en times tid, en time og et kvarter måske, det ved jeg ikke, om det står her i. Når man er færdig med det, så tager man malten op, og så hælder man lidt varmere vand, cirka 75, 78, 72 et eller andet grader, gennem den malt, som man så allerede har. Når man så er færdig med det, det kaldes for udmæskning eller sparching. Nu kalder det udmæskning, tror jeg, det hedder på dansk. Og så ender man så op med et vist antal liter af noget, der hedder urt. Det er inden, der bliver til øl her. Og urten, der skal være 6,3 liter, så er vi jo nødt til at vide, hvor 6,3 er, så kan vi bare blive ved med at stå og fylde vand i, og så lige pludselig, så får vi en meget, meget tør øl her. Så jeg vil sige, at vi skal have noget mål for både 4 liter og 6,3 liter. Der står ikke rigtig noget om, hvis I sagde. Nu har jeg fundet det, der mangler. Jeg synes også, der var nogle store huller i det. Det passer ikke rigtigt, fordi at først så fylder man jo vand i, og malten i, så skal det jo stå det der og mæske, og der plejer jeg at lade det mæske en time til en time og et kvarter, men det stod der ikke noget om i den her beskrivning her. Det viser sig så, at der lå en beskrivning ned i papkassen, som jeg havde misset. Nu skal vi se. Efter 60 minutters maskning, siger den her, yes, hæves temperaturen til 77. Yes. Aha, det her, der skal tørhumles også. Okay, ja, der var jo rimelig avanceret her. Normalt set først så mæsker man, så udmasker man, så starter man sin kogning, og det plejer at være 60 minutter, eller det er 60 minutter, og så tilsætter man humle, ofte ved 60 minutter, altså når der er 60 minutter tilbage, og så når der er 20 minutter tilbage, så tilsætter man smagshumlen, og så når der er 5 minutter tilbage, så tilsætter man dufthumlen. Altså i meget, meget, meget grov træk, ikke? Men den her, der er der to humle, der er en ved 60, eller ved 55 minutter, der er en ved 60 minutter, det vil sige, nu skal vi se her, hvad er det? Okay, den her skal slet ikke have noget. Det går nok forvirrende, når man ikke selv bestemmer. Når der er gået 55 minutter, så skal den have pose nummer 4. Og når der er gået 60 minutter,
Så skal den have pose nummer 5. Så skal den lægges på gærtank. Og efter 7-10 dage, så skal den have pose nummer 7. Nej, nummer 6 så. Og efter 14 dage, så skal den have... ikke noget. Okay, på dag 7, der skal den have en pose humle, det er nummer 6. Og på dag nummer 10, der skal den have en pose humle til. Det er det, man kalder for tørhumling. Det ved jeg ikke, hvad det hedder på dansk, men jeg tror, det hedder tørhumlinger. Det hedder det i hvert fald på svensk. Nå ja, der har man godt nok gjort det rimelig kompliceret her. Men det går jo det også. Det er bare, at man skal huske det der 7-10 dage, fordi ellers er man jo lidt på spanden her. Fordi den her øl, i min bog, vil ikke have ret meget bæskhed i sig. Fordi der er ikke noget, der er ikke noget malt, eller undskyld, der er ikke noget humle, lige når man begynder at koge. Ja, men det kan man jo også gøre. Det er sådan set lige meget. Eller det er selvfølgelig slet ikke lige meget. Nå, lad os få målt 4 og 6,3 liter ned i den der. Så har vi 4 liter. Så skal vi lige have målt, hvor langt ned der er. Og så skal vi have skrevet det op et eller andet sted. Så er vi ved 18 cm fra kanten. Med 18 cm har vi 4 liter, så skulle vi op til 6,3, så skal vi lige have 2 til. Sådan der. Hvad har vi så? Der har vi så 15. Yes, det er det, vi skal bruge. Så nu skal vi bare sætte noget varme på den her. Det kan være, vi skal vende den om, så I kan være med. Ja. Nu er der 6,3 liter i den her. Vi skal kun bruge 4. Det betyder, at vi skal have 2,3 liter ud. Og grunden til, at jeg gør det på den her måde, det var jo det, at jeg ville vide, hvor vi er henne. Så nu ved jeg, hvor vi skal være, når der er 6,3. Så vi smider lige det her ud. 2,3. Sådan der. Så kan du holde op med det der. Sådan der. Så skal vi have noget ild. Nå, der behøver man, der var tænder i den der. Ha! Fedt. Mens den så står der og bliver varm, så skal jeg få det. Jeg har en til dem der nemlig. Den skal jeg lige have fundet. Eller så finder vi bare en lidt mindre grød, for vi skal bruge 3-4 liter eller sådan noget til at udmaske med. Ja, opvarm 3,5 liter vand, siger den. Der varmer vi bare en 4 liter eller sådan et eller andet til. Men det betyder jo, fordi at når det her er oppe i, hvad var det vi sagde, 66, 65. Når det er oppe i 65 grader, så smider vi matten i. Når vi smider matten i, den er kold, eller forholdsvis kold, så hvis temperaturen sænker sig her til 60 måske, 62 eller sådan et eller andet, så skal vi lige have lidt varme på, for lige at få den op i 65 igen her. Så skal den stå her i 60 minutter med den samme temperatur, og jeg tror egentlig bare, at jeg slukker for den der, og så lige kaster et stykke håndklæde henover eller et eller andet, det ved jeg ikke. Jeg tror, det bliver besværligt at holde den. Det ved jeg ikke. Det må vi lige finde ud af. Normalt set, så da jeg bryggede på den her måde, der lagde jeg altid bare et håndklæde henover, og så slukkede for gassen først selvfølgelig, og så til, når den ikke er varm.
Og så smed jeg et par håndklæder rundt om, og så lod den stå en time, så faldt den et par grader. Men det kan da godt være, at man kan holde den, at man kan holde den varm under tiden. Det er jo sådan lidt manuelt det her, så at, det går nok. Nu har vi i hvert fald 4 liter vand her, på vej op til 65 grader. Så skal vi male den i, så skal vi have en rørpind, så rører vi om, og så lader vi den stå der en time. Når det så er færdigt, så skal vi bruge det der vand, men så står jo vandet, der står jo den gryde der med det her i her. Så vi kan jo ikke koge vand i den, for den er optaget jo, så vi skal have fundet en anden. Og jeg har ikke flere af dem her. Så der er lige noget logistik, vi skal have styr på. Men jeg forestiller mig, at jeg bare stiller den her ved siden af, og så sætter jeg en ny op på 3,5 liter for vand i den, og så varmer det op. Så man skal altså have 2 gryder, for ellers så går der ged i logistikken her. Men det kan vi sagtens finde ud af, for det har vi masser af. Eller det ved jeg ikke, vi har i hvert fald en til. Jeg synes, det er meget sympatisk, at når man alligevel skal stå og vente på det her, så der er jo alligevel 2 timers arbejde i det her. Så sender de en øl med, så man kan stå og nyde, mens man... Det var noget chili porter. Det lyder ikke alt for opmuntrende, men vi prøver. Ej, den er flot. Ja, det er flot. Hvorfor stopper man chili i? Chili, det har jo sådan en effekt, både i madlavning og på alle mulige andre måder, at det har sådan en eftervirkning. Så derfor er der mange, når man laver mad, så får man lavet det forkert, fordi at man smider chili i, og så tænker man, det smager ikke rigtig af noget, så gylder man noget mere chili i, og så smager man en vand bagefter. Det giver den her øl en eftersmag, som ikke kun er behagelig. Jeg kan ikke lide det der chili-smag, men selve øllen var god. Han har brugt kaffemalt. Det er synd, man har ødelagt med chili, men den var faktisk, jeg tror mange vil kunne lide det, men jeg er ikke så glad for det. Man skal ikke stoppe æbler og pærer og bananer og alt muligt skrot ned i sin øl, hvis man spørger mig. Men det er der ikke nogen, der har gjort. Men der er ikke nogen tvivl om, at det er en kvalitetsøl, det her. Et lille tips, når nu vil jeg alligevel stå og snakke øl, det er, når man drikker en øl, og man vil smage på, hvordan den smager egentlig, at man skal ånde på den rigtige måde. Det lyder godt nok lidt åndet, men det er faktisk rigtigt der. Så når man tager øllen ind i munden, eller whiskyen, eller hvad det nu er, så tager man den ind i munden, og så når man synker den, lige efter man har sunket, så ånder man langsomt ud gennem næsen, så får man ligesom hele smagsregisteret ud gennem næsen, så laver man en billig whisky dobbelt så dyr, fordi den kommer til at smage meget, meget mere, hvis man gør det på den måde. Så ind med det. Lige lad det være i munden et øjeblik og ned ud gennem næsen. Den er god, den der. Den er god. Det der chili kan jeg ikke lide, men ellers er den rigtig, rigtig god. Hvor ærgerlig. Nå, men den kan sagtens drikkes, det var ikke nær det. Let it burn. Ups. Nå, nu kan jeg stå og hygge mig, men jeg skal se, hvor langt vi er kommet med den der.
elsker at gå herude og lave øl. Det er simpelthen så hyggeligt. Og det der gør det lidt forvirrende her. Jeg ved ikke, om det er forvirrende for jer, men for mig er det rimelig forvirrende. Fordi det her er lidt baglæns. Her der var karusellolie i den lageren der. Det, der gør det lidt forvirrende, det er, at det er lidt bagvendt i forhold til, hvordan jeg plejer at gøre det. Fordi jeg har jo aldrig malten nede i den... Den lange støj. Glem det. Det er lidt forvirrende helt enkelt. Hop, sådan, det går hurtigt der. Vi er oppe i 45 grader. Hvor er det fedt med sådan en gammeldags termometer. Det bruger man slet ikke mere. Eller jo, det gør man jo, åbenbart. Men alt sådan noget digitalt i dag. Men sådan et her, det er bare pålideligt. Det ved man, det virker. Bum, ned med det. Jeg skal lige have kylet den der bil ud, der står der. Fordi jeg skal have noget værktøj, der noget bryggeværktøj. Det hænger over på den anden væg derovre. Så vi skal lige have den der ud. Kommer I lige med herovre? Jeg vil se. Nu tror jeg faktisk, vi er ved at være der, men jeg tror, vi er kommet for langt op. Hvis der er noget, der er nøje i det her, så er det just den her del. At holde sig temperaturerne til temperaturerne. Hvis man skulle få 66 grader, eller 67, eller 62, eller noget, så er det også okay. Men det ændrer lidt på smagen på øllen. Og man skal huske at skrive det ned, fordi hvis man nu til eventyr får lavet en rigtig god øl, og så kan man ikke huske, hvordan man gjorde, fordi man gjorde det forkert. Nej. Så det, husk det at skrive det ned. Nu er det 65 grader her. Så kyler vi maden i. Har vi typisk, altså som nybegynder i Sverige, så vil man typisk bruge noget, der hedder beer, brew in a bag. Så smider man det her ned i en pose i stedet for, altså sådan en netpose. Sådan der. Og så piller man det op bagefter, så har man ikke alt det til at lægge det ned i. Det her synes jeg faktisk, det virker lidt mere sådan noget, altså lidt mere som om man laver mad eller sådan noget. Synes jeg egentlig, det kan jeg egentlig godt lide. Ja, nu er det så, at vi skal holde det her, for nu har den uden tvivl sunket ned til, skal vi se. Den var jo på 65, så nu er den sikkert sunket til 61 måske, 60 måske til dermed. Når jeg brygger på den store maskine der, så er det 7, når 8 grader mindsker den i, eller bliver den koldere, 8 grader koldere, når jeg fyrer malten i. Så det kompenserer man bare for. Den er på 60 grader lige ud, og den skal op på 65. Men det fede med at have den nede i den her, det er jo, så kan man jo bare starte den igen, jo. Op sådan. Sådan der. Og så skal vi lige have den op. Så skal man lige huske at røre, så ikke det sætter sig fast i bunden. Der er garanteret havre i her. Det er simpelthen en perfekt måde at brygge øl på for sådan nogen som os, der har et lille værksted og godt kan lide at gå og drikke en bajer.
Desværre så blev det jo ikke færdigt, men det tager 4 uger inden færdigt. Man kunne jo godt tænke sig, at det var færdigt om et kvarter. Men det tror jeg så ikke, det var. Så må man jo brygge nogle flere gange, der er ikke mere at gøre med. De her hjemmebryggerne, de har 20% rabat på det her kit lige pt, tror jeg. Jeg tror, det var den måned ud, så får man et rabat på det. Og I må godt... I må godt fortælle dem, at I har set det her på motorkontoret. For det kunne da være meget fedt, hvis man fik nogle venner i den branche der i Danmark. Jeg har en svensk sponsor, som sponsorer mig med humle og sådan noget. Malt og sådan noget. Men det er jo så i Sverige. Så nu samarbejder jeg lidt med dem her hjemme på øen. Så må vi se, om... om det kan give noget for dig, som følger kanalen selvfølgelig, men også sådan der, at jeg kan få nogle gode opslag og sådan noget. Nu er den oppe på 65 igen. Det kunne selvfølgelig være bedre, hvis man havde sådan en komfur, sådan en induktionskomfur. Fordi at... så vil man jo bare kunne sætte den ned på det laveste. Og så bare lægge et håndklæde henover, hvis nu det er håndklæde. Håndklæde, hedder det. Var der noget, jeg lærte, da jeg gik i skolen, så var det, der hedder håndklæde. Ikke håndklæde. Det er sådan en forstopning. Skal jeg se. Ligger på 62 nu. 64. Kan I høre solsorten udenfor? Nå, nu stiller jeg lige mit ur til 30, hallo, vågn op, ikke til 30, til 1 time, bum. Og så går jeg og rører lidt i den gang imellem lige, og frempeger lige med, at jeg har gassen i gang. Så jeg ikke har, at det skal brænde på. Et lille tips til dig, der synes, det her er sjovt. Køb gerne sådan en kit her og prøv med det. Men så tror jeg, at du vil rimelig hurtigt komme til at sige, kan jeg ikke gøre det lidt mere effektivt? Kan du da? Så vil jeg sætte, så vil jeg bore et hul i sådan en gryde her. Så vil jeg så ikke tage kuglen skrud selvfølgelig, men så vil jeg bore et hul her. Så vil jeg sætte sådan en camlock-dæms på. Og så en lille pumpe. Og så vil jeg pumpe vandet rundt, så det hele tiden cirkulerer. Og så måske bore et hul heroppe i, så at man kan sætte den der på, og så løber det fra den der pumpe ned igennem der. Fordi så slipper man for at stå og... altså man skal alligevel røre lidt om, ikke? Men det er smart, når det kan stå og cirkulere. Og det kan man gøre uanset hvor store gryde man har. Eller lille gryde man har. Nå, men jeg går og holder lidt øje med den her, så er jeg tilbage om en times tid, når det har stået. Skal lige have kogt noget andet vand også. Sådan, så er der gået en time. Jeg har lige taget den her bluse her, og taget tæpperne af. Den ligger nøjagtigt på 65 grader, så det er fint nok. Så lige stille den på den her, som er sådan en varmeisolerende pude. Det behøver man ikke at have, men nu har jeg sådan en, som faktisk er til for min. Det er lige meget. Så har jeg sat 3,5 liter vand til kogning her. Og det skal så ikke koge, det skal op i 78 grader, var det ikke det, de sagde? Udmaskningstemperatur 78, yes. Så det skal lige op i 78 grader. Og så har jeg fået lidt af et logistikproblem. Fordi jeg var helt sikker på, at jeg havde 2 af dem her. Og det er jeg stadigvæk sikker på. Jeg ved bare ikke, hvor den er. Den anden. Så at nu er der jo vand og malt dernede i. Og det skal vi jo, jeg vil jo koge i den her gryde, for den er en sådan rimelig størrelse til det. Jeg tror, den er på, kan det være 15 liter eller sådan eller den her. Står ikke noget. Men det må være noget sådan 10-15 liter. Jeg er jo nødt til at skulle koge i et eller andet, og den her er for lille. Og den er også for lille. Det er den, jeg har til mit feltkøkken. Den er desuden beskidt. Den er noget andet.
Så jeg tror simpelthen, jeg bliver nødt til, fordi jeg har jo den her store gryde herovre. Så jeg tror simpelthen, jeg pjasker. Jeg pjasker det derovre. Jeg ved ikke, om man kan se den derfra. Den her. Jeg tror, vi smider det her ned i. Og som... Det var lidt noget. Det er min egen skyld, fordi der står jo udtrykkeligt, du skal have to gryder på 8 liter. Men jamen, jeg ved ikke rigtigt, hvordan jeg ellers skal gøre her. Så vi gør det simpelthen. Vi fyrer det over en anden. Hvis man er bange for at løbe ind i problemer, når man brygger øl, så kan man være næsten helt sikker på, at det gør man. Og det gør man også selv, hvis man ikke er bange for det. Fordi der er altid et eller andet, man ikke lige har tænkt på, indtil man har prøvet det et par gange. Men jeg har jo aldrig prøvet det her før. Vi smider det her op i. Så gør vi lige den der ren. Mens den står der og varmer vand op til 78, så skal vi have filtreret. Hvad hedder sådan en dørslag? Hvad hedder sådan en her? En C? Det ved jeg ikke. Men der står noget om dørslag i. Det ved jeg ikke, hvad det er for noget. Nå, det er også lige meget. Nu har vi jo vores mæsk stående herovre. Og det her, der bliver lidt bøvlig. Fordi nu skal vi jo høre det tilbage dernede i. Der har vi så næste problem. Det er der ikke plads til. Nå, jeg må improvisere lidt. Fordi jeg har ikke forberedt mig ordentligt. Jeg har nemlig ikke et dørslag, der er stort nok. Så alt malten skal få plads. Men jeg har sådan en her. Men det kunne bruges mod en tro. Og så sådan en her. Det er lidt noget pjat det her, faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig. Dels er det jo dårligt af mig, jeg ikke har forberedt morgen. Jeg vidste ikke, at der var så meget malt med. Jeg har jo ikke åbnet pakken, inden vi begyndte. Men hvem har en gryde, hvor der går et dørslag, der er endnu større end det her, ned i? Hvem har det liggende? Der findes noget, der hedder en biap-pose. Og biap, det er brew in a bag, der har jeg nævnt før. Hvis jeg skulle købe sådan en kit her, så ville jeg købe en biap-pose, så ville jeg køle malten ned i en biap-pose i stedet for det der. Jeg synes, det havde været bedre, hvis de havde sendt en biap-pose med, for det her bliver lidt krongeligt. Men hvis man har to gryder af en rimelig størrelse og et stort dørslag, så kører det bare. Det har jeg så ikke, så nu kører det så ikke. Jeg ser, hvordan den er på vej op til. Den er på 70 grader. Vi skal have den op til 78. Så skal vi lige stå et par minutter til. Men jeg begynder med at hælde... Ja, vi prøver simpelthen det. Vi tager det herovre fra. Og så kyler vi det dernede i. For det handler om, at vi skal have malten sorteret fra, så vi kun har væsken, altså hvad hedder den nu? Urten. Men vi er jo nødt til at have malten i nærheden, fordi vi skal hælde det der 78 grader vand oveni der, for at få de sidste sukkerarter ud af malten. Spørgsmålet er, om det kan være der. Jeg tror altså ikke, det kan. Muligvis. Nu skal det stå og dryppe af der. Jeg har ikke plads til det hele, så jeg sætter den her oveni. Og så fylder vi den op også. Den bliver lidt noget bøv, jeg er ked af det, men sådan er det. Så hvis du skal købe sådan en pakke her, og rode med det her selv, så tænk på at få fat i en kæmpe stor sådan en her. Og en gryde, det kan være i.
Sådan der. Nu er der næsten kun væske tilbage over. Det er sådan, den er ved at være 78. Det kan jeg se på den, at den er. Så nu slukker vi den. Ja, det kan man ikke se derfra, men den lige bestemt 78. Nu hopper den op til 79. Det er godt nok, fordi det tager lige et lille stykke tid, inden jeg er færdig med det der. Sådan der. Der er også rimelig meget mand til sådan en lille bryg som det her. Nå. Så skal vi have det vand her, som nu er 78 grader. Nu er vi der, hvor vi egentlig skulle have for et halvt time siden. 78 grader oveni der. Og grunden til det, det er, at man udvinder forskellige sukkerarter ved forskellige temperaturer. Så nu har vi mæsket i 65 grader. Og så skal vi udmæske i 78 grader. Og det handler simpelthen om at stille og roligt hælde vand ud over det hele. Eller ikke ud over det hele, men ud over malten. Man plejer at sige... det kan jeg ikke huske. Hvad er det 1 liter vand? Nej, det kan jeg ikke huske. Men man har ikke travlt her. Stille og roligt. I og med at vandet, det løber jo igennem manden her, så kommer det ud hernede. Når det løber igennem der, så har det ikke længere mulighed for at trække sukker med ud af manden. Og det er jo sukker, vi vil have, for okay. Det er det, der bliver lavet om til alkohol. Lidt længere frem. Så er det jo, vi skulle op til 15 cm fra kanten. Og det skal sådan set give sig selv, fordi når det vand der var 3,5 liter. Og der var 4 liter. Når det der er 7,5 liter. Så når vi lidt af det er jo forsvundet ind i malten der, så bør det blive cirka 6,5 liter, var det ikke det? Ja, vi har et godt stykke op. Vi har fået cirka halvdelen af det. Men jeg skal ikke trætte jer med det her. Jeg tager det stille og roligt her. Kigger på cykelløb samtidig, der er Liège-Bastogne-Liège i dag. Og jeg kan alligevel ikke gå nogen steder på grund af det rådne coronasnot. Så at, jeg kan lige så godt stå herinde og rode med det her, så jeg er slet ikke travlt der. Men jeg kommer lige tilbage, når vi har fået alt helt igennem der. Nu tror jeg lige, vi skifter plads på de her to her. Fordi nu kan vi sådan set lige så godt begynde at koge det her op. Så tror jeg, flytter den her. Den er stadigvæk i gang med at dryppe. Sådan. Sådan. Og den er stadigvæk varme. Hvor meget har vi fået? Ja, vi er lige ved at være. Det passer meget godt faktisk. Skal lige stå og dryppe lidt til. Men vi kan sagtens smide varmeren i gang her. Sådan der. Nu er den færdig med at stå og dryppe. Sådan der. Smider vi den der ned i. Bum. Nu skal vi jo ikke bruge det her mere. Det kan man lave brød af det her. Det har jeg godt nok aldrig prøvet, men det kunne være meget fedt, hvis man kunne og få noget ordentligt brød ud af det. For at det kan være, der er nogle af jer derude, der ved, hvordan man gør. Så kunne man jo genbruge den der mat. Der er jo trods alt korn og byg og jeg ved ikke hvad. Hvad gør vi med ej? Så må du det op og ligge.
Sådan, nu er den på vej op, fordi jeg har jo fyret op for den der. Jeg skulle tro, at vi ligger på... Hvad kan vi være oppe i? Vi kan godt være oppe i 78. Ej, den tabte jo lidt. Desværre, da jeg hældte den over den store gryde. Der tabte den jo lidt temperatur. Nå, men den er på vej op i hvert fald. Så nu skal det bare have lov at stå og hygge sig her. Når det kommer op i, til kogepunktet, det skal ikke tosse koge. Det skal bare koge. Simre. Nej, simre er måske lige i underkant. Men det der så kommer til at ske her nu, det er protein og bøs, kommer til at udfælde sig. Så tager vi lige den anden. Hvordan nu blev jeg der? Den lille laban der. Og så fanger vi lige det der protein op og smider det ud, inden vi lægger humle i. Men nu får det lige lov at stå der lidt. Læg lige låg henover, så det går hurtigere. Det der. Når det vælger at komme op og koge, så skal man ikke koge med låget på, fordi så kan man få nogle smag, en DMZ eller DMS, som smager af kogte grøntsager. Så det er sådan lidt blomkålsagtigt smag. Og det vil man ikke have, så man lægger lige låget på skævert. Men nu koger det jo igen. Det koger jo ikke nu, så det er ikke noget problem. Yes, yes. Men vi ser lige til, at den kommer op i 100 grader. Og så starter vi tiden. Og så venter vi de der 55 minutter der. Og så koger det. Jeg kan lige give den en lille smule til. Det kom faktisk en lille smule over, fordi jeg stod og kiggede på cykelløb samtidig. Men det der sker nu, det er, at proteinet falder sig ud. Og det ved jeg ikke, om det hedder falder sig ud. Det er i hvert fald lægger sig proteinet her ovenpå. Men nu var det jo en del af det, der havnede her, i og med at det kogte over, så der var faktisk ikke rigtig noget tilbage. Nu kan man ligesom begynde at lugte. Og det lugter lidt af nødder. Lidt af popcorn. Dejligt. Nå, nu stiller vi uret på 55 minutter. Fordi efter 55 minutter, så skal vi have den første humle i. Så er der gået 55 minutter, næsten. Der er 1 minut tilbage. Så nu forbereder vi lige for den der. Vi kyler det bare ned. Det er jo pellets. Og hvad er det for en? Der står jo ikke noget om, hvad det er, det indeholder jo. Det er lidt ærgerligt. Men det er noget med noget citrus-saløj. Det skal jo blive en IPA, det her har jeg også fundet ud af. Zip. Åh, jeg kan ikke genkende den humle. Sådan der. Så har vi 5 minutter tilbage. 5 minutter. Der. Og så stiller vi den der. 5 minutter. Og når de 5 minutter er gået, så skal vi lukke til den allerede nu. Det kan vi godt. Åh, det er noget hersbrygger. Det er en IPA, det er en engelsk ale. Det burde ikke være hersbrygger. Det lugter lige sådan. Ja. Det er også lige meget. Det går lige 5 minutter, så smider vi det i.
time, så kan vi godt slukke for kalorius. Og smide det sidste humle i. Bum. Ja, ja, jeg har hørt dig. Nu skal det her stå en kvarter 20 minutter. Jeg ved ikke, hvad de skriver her. Det kan jeg ikke finde. Men det vi skal gøre, inden vi lader den bare stå, det er, at vi skal lave en vortex i den. Og det gør man ved at røre om sådan her. For det der så sker, det er, at når det stelner af, så vil der blive sådan en konisk dims i midten, hvor humlen ligger, og hvor skidt og møg, det som vi på svensk kalder for bøs, som jeg ikke ved, hvad det hedder på dansk, lægger sig i midten som en kone. Altså ikke sådan en kone, man har inde der, men som en konisk historie. Det er altid en pyramide. Og så skal man hælde selve den her vandet, urten, skal man hælde fra og over i hvad hedder det, gærtanken. Så nu er den ved at lave den der vortex der, så nu ligger der sådan en bunke der inde i midten. Så giver vi den lige 20 minutter, og nu har jeg jo slukket for gassen. Så at, der er jo ikke så meget mere at snakke om. Så kan den få lov at stå og køle lidt af. Og når den så køler, det der er lidt dumt i det, det er, at de ikke har sendt noget desinficeringsmiddel med. Og det gør jo så, at det kommer vi tilbage til. Nu er det stået 20 minutter. Og lige trukket lidt. Og jeg bliver nødt til, fordi jeg ikke har, som sagt, jeg troede, jeg havde to af de der, men det havde jeg ikke. Så jeg er nødt til at hælde det over i. Det er stadigvæk meget varmt. Så længe det er varmt, som det er nu, så er der ikke nogen risiko for bakterier. Det er 80 grader. Okay. For sikkerheds skyld, så tager jeg sådan lidt. Det hedder Sunny Clean, og det er faktisk lidt. Det forundrer over, at de ikke lige har sendt noget med. Sådan lille, jeg tror, der er sådan nogle små bøtter af dem. Det er vand og et desinficeringsmiddel. Jeg tager lige det her ind i, for sikkerheds skyld. Det behøves ikke, fordi det er så varmt, så alle bakterier dør alligevel. Men det skader jo ikke. Nu ville jeg jo ønske, at jeg havde haft en rigtig god, men det har jeg så ikke her. Den her sandekling, den er rigtig god, fordi den, selvom der bliver lidt rester tilbage i øllen, så gør det ikke noget. Det kan ikke smage sig, for det ødelægger ikke noget. Nu står den her kone derinde i midten, og når jeg så begynder at hælde på den, så flytter den sig jo, så at man egentlig så skulle man have en lille tappekran her på, og så bare tappe det ud stille og roligt. Men nu må vi lave den improviserede model. Det gik ikke så godt. Det jeg vil gøre, det er, at jeg vil tage den der saftsi, som jeg vil lige skylle den her ren først. Desinficere den, så vil jeg tage saftsien, skylle den ren, og desinficere den, og så vil jeg hælde tilbage ned igennem. Det er noget baglæns det her, men jeg har desværre ikke de rigtige ting til det. Så har jeg rengjort gryden og den her med Sunny Clean, og som sagt, det er ikke hjemmebryggeriets skyld, at jeg ikke har forberedt ved at købe en større sådan en der og have to gryder. Jeg var helt sikker på, at jeg havde to gryder. Det havde jeg så ikke. Alting, der kommer i nærheden af urten, det skal enten hældes i kogende vand eller desinficering.
Og jeg bliver nødt til at lave det på den her måde. Det er lidt noget bøvl. Men det går nok. Sådan der. Sådan der. Åh, det sidste, det er sådan noget rigtig snask. Jeg sagde, det er humle og snask. Men det ryger der ned i alligevel. Sådan. Skal nu gøres rent. Så er spørgsmålet, hvor meget vi har fået ud af det. Hvor er min målstok? Jeg ved godt, der er lidt modlys her, når porten er åben, men det er desværre sådan der. Der er 18. Og var det ikke 18, der var vores mål? Hvor blev den af? Jo, det var 18. Så vi har fået 4 liter øl ud af det. Det må man sige. Det var faktisk imponerende, at det stemmer så. Ja. Yes, yes. Nu skal den lige hænge der og dænge lidt, og så lægger alt humlet og protein og sådan noget der i, og så smider vi bare det ud. Så skal låget på, og når låget er på, så skal det køle af, og når det køler af, så skal det op i gærtanken. Jeg henter lige gærtanken, bare for sjov skyld. Den har jeg jo skruet sammen, jeg har sat hanen på der, og jeg har sat hatten på der. Og så har jeg også sprøjtet den med Sanneclean ind i. Der står i beskrivningen, at man kan skylle den i koldt vand. Det kan man også godt. Men hvis man har været nede med fingrene der, og det er beskidt, så skal man ikke skylle den med koldt vand. Man skal have noget Sanneclean. Jeg tror simpelthen, de har skrevet det, fordi de ikke har sendt sådan en Sanneclean med, eller en desinficerende et eller andet med. Fordi man kan ikke smide kogende vand i den her. Den går i stykker, det kan den simpelthen ikke klare. Det står også tydeligt, at det skal man ikke gøre. Men at gøre den rent med rent vand, det vil jeg ikke gøre. Men okay. Hvis de siger, at det er godt nok, så må det være godt nok. Men der vil jeg simpelthen købe til noget Sanneclean. Man kan købe den mindste bøtte, eller det behøver ikke være just Sanneclean, men jeg kan godt lide den. Den er fed, for den, man kan have den i flaske og alt muligt. Så den er blevet rengjort indeni. Så skal vi bare have den der væske deroppe i. Og når den så køler ned til 20 grader, så smider vi gæren på, og så er det der. Og det, jeg tænker, at det her, det gør jeg bare. Så at, nu skal det her lige køle af. Nu er den færdig med at dryppe her. Og så skal vi lige have sådan der. Så får den lov til at køre af. Tag lige lidt for sikkerheds skyld. Smider vi lige låget på der. Og så desinficerer vi låget her. Det har jeg allerede gjort. Alting, der kommer i kontakt med, skal desinficeres færdigt. Fordi det her, det går galt der, for nu begynder det at komme ned. Nu vil jeg tro, det er måske 70 grader, 65 grader. Og når det er så koldt, eller forholdsvis koldt, så begynder bakterierne at komme. Og hvis vi kommer ned på 40 grader eller 20 grader, så er det ligesom unger til en børnefødselsdag. Det bliver fuldstændig vanvittigt derinde. Så vi skal ikke have nogen bakterier hældt ned i her. Så alting skal desinficeres, også den her gærlås. Den plejer jeg bare at smide noget. Jeg smider den ned i en spand med Sanneclean i. Og nu vil jeg bare lige vise. Og så fylder jeg Sanneclean ned i hullet der. Hvis ikke man har Sanneclean, så kogende vand. Problemet er bare, hvis du koger den her vand, så begynder den at blive skæv og alt muligt. Så det er ikke til at anbefale. Alting
Rør ikke ved noget. Mål ikke temperaturen uden at koge den i vand. Alternativ. Sprøjt den med sand i klingen. Jeg har altid, når jeg laver sådan noget, så har jeg sådan en bøtte stående med sand i klingen, og så stopper jeg alting ned i, som jeg bruger. Og så får det bare lov at stå der, for så når jeg skal bruge det næste gang, så er det rent der. Så nu venter vi lige et kvarters tid. Og så smider vi ned i den der. Så er vi færdige. Så skal vi bare urten dernede i. Og jeg tier stille under tiden, fordi jeg vil ikke stå her ånden ned i det. Det er der ikke nogen grund til. Sådan der. Og så tager vi lige for sikkerheds skyld. Sådan. Hvis den der sidder lidt dallerede. Noget dallerværk. Som min gode ven Sten siger. Nå. Nu det her er jo så ikke kølet af. Vi skal tage et UG-mål på det. Men nu skal det lige have lov at køle af først. UG er original gravity. Det vil sige, hvor meget sukker er der i det der. Det ved jeg ikke. Jeg ved slet ikke, hvad det er tænkt, der skal være. Men der kunne måske være 55 måske. Ja, 50 måske. Nej, jeg ved det ikke. I og med, at jeg ikke har lavet opskriften selv, så er det jo lidt svært at vide her. Men nu skal det have lov at køle af, og når det kommer ned i nærheden af 20 grader, så skal vi have hældt gæren på. Der bruger sådan noget tørgær. Det bruger jeg faktisk selv også med. Det er det, der kommer med i pakken. Og det kan man dehydrere. Eller rehydrere hedder det. Man koger lidt vand. Hælder det vand op i et decilitermål eller et eller andet. Og så lader man det køle ned til 20 grader. Og så rører man det her ned i. Og alt hvad man rører med, skal desinficeres først. Jeg kan ikke nok udtrykke, hvor vigtigt det er med det der desinficering her. Nå, så rører man det ned i der. Eller også så klipper man bare hatten af og hælder det ned i. Og så rører man om. Fordi når man tilsætter gæren, så vil man gerne have ilt ned i det, der nu er urt, men så sidenhen bliver øl. Det vil man gerne have, fordi at ilten skal bruges for at omvandle sukker til alkohol via den her gæren. Så det er rimelig simpelt, så nu lader jeg bare den her stå køle af i stille og roligt. Og så når den er nede i nærheden af 20 grader, så kyler jeg den der i. Og så er det det. Så skal den stå 14 dage. Er der nogen grund til at vise det der? Nu skal lige tænke efter. Hvordan man rører den her ned i den der, det tror jeg ikke, jeg behøver at vise. Jeg tager et piskeris, som jeg har lagt i sandeklin. Hælder den i. Og så fisker jeg rundt der. Lad det som sagt masser af luft, det er ikke noget problem her. Men når det så har stået og gæret et stykke tid, så vil man ikke have noget luft i. Så når vi skal have det på flaskesiden her, så vil vi ikke have mere luft i, eller ild i. Så nu vil vi godt have det, men sidenhen vil vi ikke have det. Så der er egentlig ikke så meget mere at rafle om. Det er færdigt. Jeg synes bare, der er en ting, jeg har glemt. Eller hvad? Nej, det ved jeg ikke. Nå, det er også lige meget. Det her er rimelig let at brygge med. Jeg lavede jo en kæmpe fejltagelse, idiot som jeg er, at jeg ikke havde to gryder på over 8 liter. Og jeg ikke havde sådan en her, der var stor nok. Det vil jeg så huske til næste gang,
Nu skal jeg nok ikke brygge flere sådan nogle her, fordi jeg brygger øl der normalt. Men hvis jeg skulle brygge det der, og hvis du skal brygge det frem for alt, som ikke har prøvet det før, hvis du ikke har prøvet det før, få fat i nogle gryder, mindst 8 liter, så du er sikker på. Og så skal du helst ikke have sådan, hvis du skal have sådan en som den her gasvarmer her, så skal du have to, så du kan køre det parallelt. Det bliver faktisk lidt af et antiklimaks, når jeg indså, at jeg ikke havde en gryde. Jeg tænkte, nej, jeg gider ikke mere. Jeg holder op her. Men det er ufatteligt let at lave øl, egentlig. Det er bare det der med renligheden. Der skal simpelthen være rent. Fremad nu, når det ligger på cirka 40 grader og så nedad, så skal der næsten ikke noget til. Så er der bakterier i, og så kan du bare kylde ud. Det ser man, hvis der bliver sådan nogle kager ovenpå. Jeg har set et eksempel på det på YouTube. Men det tror jeg ikke skal være noget problem her. Nu skal det bare have lov at stå og køle lidt af. Så summerer man det hele. Jeg lægger en liste på ting, som jeg vil købe til. Hvis jeg køber sådan et sæt her, som koster 479, tror jeg det var, det koster. Hvis jeg køber sådan et sæt, danske så kroner, ikke? Hvis jeg køber sådan et sæt her, så vil jeg minimum købe noget Sunny Clean ved siden af. Det er sådan noget, man blander ud med vand, så det tager med at gøre. Der vil jeg købe noget Sunny Clean, ja. Men for uden det, så er der egentlig ikke rigtig noget. Altså den pakke her, den indeholder det, man skal bruge. Der er jo nogle ting, som jeg vil gøre anderledes, hvis jeg selv skulle brygge det. Og det kommer I til at se, når jeg skal brygge her på bryggeværket, at det er ikke sådan her, jeg gør her. Men det var meget interessant faktisk, fordi det her, det kan hvem som helst finde ud af. Så længe man tænker på renligheden og på hygiejnen, hedder det vel på dansk, så kan man næsten ikke mislykkes. Og hvis man får nogle tekniske udfordringer på vejen, som jeg fik her, så er der bare lad være med at panik, da det går altid orden på en eller anden måde. Så længe man husker at holde det rent, det er det. Og hvis det skulle slå lidt på temperaturen op og ned, så ja, det gør ikke det helt store her. Men selvfølgelig, man skal jo prøve at holde sig og forberede sig ordentligt, som jeg så ikke har gjort der. Så at, hvis du er interesseret i at prøve det her, så gå ind på de der, hvad var det, de hed, hjemmebryggeren.dk. Og så bestemt, jeg tror, de kaldes 4 liters kit, eller sådan her, all grain. Det betyder, hvad betyder det? All grain, alt. Det er også lige meget. Det er i hvert fald malt, ikke pulver, som man også kan købe og lave øl af, som smager forfærdeligt, hvis du spørger mig. Men det er altså, sådan brygger man også en øl, hvis du brygger 10.000 liter ad gangen, cirka. Men ja, det var det hele for i dag. Jeg håber, jeg får et eller andet ud af det. Jeg ved ikke rigtigt. Selv er jeg en lille smule forvirret, fordi det er lidt bagvendt i forhold til, hvordan jeg plejer at gøre det. Men det er så også fordi, at den her håndtering af gryder og sådan noget, det er jeg jo ikke vant til, fordi jeg bruger jo ikke. Den gryde bruger jeg jo ikke til at lave øl i. Jeg bruger mit bryggeværk, som er sådan et grainfather. Og jeg er kommet lidt væk fra det der med gryder og sådan noget. Og dengang, da jeg brugte gryder og lavede 100 liter ad gangen, der var jeg helt... Altså, jeg vidste nøjagtigt, hvordan jeg skulle gøre sådan her, sådan her, sådan her. Det blev ligesom en rutine. Og så gik jeg over til det elektriske bryggeværk, og så var det en helt anden rutine. Så gik jeg også lavede her nogle fejl det første par gange. Men så finder man ud af det, og efter et stykke tid, så kører det bare. Og hvis man har købt sådan et sæt som det her, det man behøver at købe næste gang, det er sådan set kun malt og lidt humle. Jeg kunne godt tænke mig, hvis man havde fået opskriften på det her, men det ved jeg ikke, om man kan få. Jeg skal ringe til dem og høre med dem. Fordi jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad det egentlig var for noget humle at smide i, og den skal jo så tørhumles. Tørhumle, det kalder man, når man smider humle i, når det kogter, altså når man venter en uges tid, og så smider man humle i. Det kalder man for tørhumle. Hvad det er for noget humle, det kan jeg ikke åbne nu, fordi så taber det sine aroma, det duer jo ikke. Men jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad der egentlig er i den her pakke her. Men man kan ligesom skælne her, hvis jeg kan dreje den lidt. Gør det forsigtigt, så det ikke skal flytte på sig. Det bliver lys øl, det kan man jo sige med det samme. Så prøv at se her. Alt det, der ligger hernede, det er skidt og møg.
fra, altså det er rester af humle, og det er protein, og det er alt muligt andet halløj. Og det er simpelthen fordi, altså så meget plejer der ikke at være i forhold til. Og det er simpelthen fordi, jeg ikke havde de rigtige, altså jeg havde ikke to gryder og et ordentligt durslag, eller hvad hedder det, dørslag. Så at der bliver lidt mere skrot i det, eller hvordan man nu vil udtrykke det, end hvad jeg ellers troede, der ville blive. Eller det ved jeg ikke. Det er måske sådan, det ser ud. Hvad ved jeg? I hvert fald så er det færdigt. Nu smider jeg gerne på, og så stiller jeg det ind i mit skab, og så står det 14 dage. Når der står 14 dage, så tager vi det ud. Ja, først efter 7 dage, så smider vi humle i igen. Og efter 10 dage, altså 3 dage yderligere, så smider vi humle i igen. Og så til sidst, efter 14 dage, så desinficerer vi den her, og så får vi det tappet over i et eller andet, som også er desinficeret, og så får vi tappet det på flaske. Man kunne måske til og med tappe det direkte ned i flasken fra den der. Det ved jeg ikke, jeg plejer at bruge en hævert. Men det bliver et senere problem, for nu er det her færdigt. Der står 4 liter øl til onkel Moffa. Det var alt for i dag. Håber I får et eller andet ud af det. Ha' det godt så længe. Vi ses. Hej hej.